Hej med jer. Jeg hedder Josefine Skovgaard, og jeg er 35 år gammel. Jeg betragter mig selv som iværksætter, og siden jeg blev færdig med min scenekunstuddannelse, har jeg bestræbt mig på at udvikle mig som skaber af scenekunst ved at realisere og producere mine egne idéer og forestillinger. Mit virke har været udsat for en fremadskridende professionalisering, og jeg føler mig klædt på til opgaven som kunstnerisk profil hos Momentum. Dermed ikke sagt, at jeg ikke har masser at lære endnu. Og jeg har læst på jeres hjemmeside, at et af målene i Momentum-modellen er at have fokus på følgende, og det har jeg altså lige skrevet ned: univers- og formatudvikling, æstetik, publikumsudvikling, feedbackmetoder, testvisninger, samt læring om økonomi, fondsarbejde, formidling og kommunikation. Ja tak! Alt sammen områder, hvor jeg er sikker på, at jeg kan blive endnu skarpere, end jeg er nu. For hver forestilling, jeg skaber, lærer jeg noget nyt, og jeg er sikker på, at udbyttet kan blive endnu større ved at indgå i et samarbejde med jer dygtige folk på Momentum. Derfor håber jeg meget på, at I vælger mig som kunstnerisk profil til den kommende sæson.